Mange tror, at vi bare er en vagtcentral. AMK Vagtcentral til Charlotte. Eller en ambulance med udrykning. Sygetransport ved man nok også være. Og det er vi også. Men vi er meget mere end det. Vi har initiativer, der gør, at du i nogle tilfælde slipper for en indlæggelse og behandler dig i stedet der, hvor du er. Hvis du ringede til os i 2009, så var det politiet, der skulle tage stilling til din situation. I dag går der kun 45 sekunder, før en sundhedsprofessionel er i gang med en udredning allerede i telefonen. Alt, hvad vi lærer i felten, deler vi med vores interne forskere, så de får del i al vores data. Den data og viden bringer vi videre i vores uddannelse, så vi hele tiden lærer af den virkelighed, vi lever i. På den måde indgår vi i den store maskine, som er vores behandlingssystem. Vi er altid klar til at levere den rette behandling på rette tid og på rette sted. Vi er Præhospital Syd.